Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. Lige nu, der ligner jeg noget, der er løgn. Jeg skal til frisøren i dag her om lidt, så det glæder mig faktisk rigtig meget til. Tænk, at vi allerede er kommet ind i november. Det er mega vildt, og jeg er totalt sådan i julestemning. Og det er, fordi jeg lige er kommet hjem fra Finland. Jeg har været i julemandens landsby, og den vlog kommer her på næste mandag, så det skal I virkelig glæde jer til. Men i dag, hvor jeg filmer, er det sådan set også mandag, og vi skal bare have sådan en reset productive Monday together. Det vil sige, at jeg skal til frisøren, så skal jeg have ordnet noget i min lejlighed, fordi jeg har fået nogle plakater hjem, som jeg gerne vil sådan have hængt op. Så vil jeg også rigtig gerne i fitness og måske vaske noget tøj og sådan. Jeg skal faktisk også lige have sendt en pakke. Så I kommer egentlig bare med mig den her mandag. Jeg tror, det bliver meget hyggeligt. Jeg vågnede her klokken lidt i 8, og så er jeg bare lige ligget lidt på min telefon. Men nu vil jeg stå op for at lave mig noget morgenmad. Jeg skal nemlig have klippet hår her klokken 10. Så ja, lad os egentlig bare komme op af sengen. Jeg var på Virus Marked her i går, hvor jeg fandt den her sådan en no-branded et eller andet vist-agtig. Man kan helt finde ud af sådan, om jeg godt kan lide den. Den ser bare sådan her ud, og så har jeg stylet den med sådan et par mørke... Ej, hvor er det beskidt. Jeg har bare stylet den med et par mørkeblå sådan baggy jeans. Og så sådan en hvid, lang, langærmet. Ej, jeg føler godt, det kan noget. Wow, prøv at se mit hår. Rigtig morgenhår. Sidst jeg var til frisøren, der fik jeg det jo faktisk klippet sådan rigtig meget. Jeg fik klippet alt det slidte af, sådan så jeg bare havde sådan sundt hår. Og det var fordi, jeg har farvet det igennem ret mange år. Og det er jeg så sådan fuldstændig stoppet med nu, fordi at jeg plejede faktisk at have virkelig sådan stort og fyldigt hår. Men jeg ved ikke, sådan det var blevet så slidt. Altså det var helt forfærdeligt at se på. Og jeg vil gerne have mit store, fyldige, bølgede hår tilbage. Og sådan, ja, jeg tror bare, jeg skal trust the process. Bruge nogle olier, noget serum til håret, og så bare lade det vokse, og så sådan ind imellem få klippet spidser. Men altså, jeg kan allerede se, at mit hår voksede en del, siden jeg sidst fik det klippet. Jeg fik det klippet sådan her til sidst, så er det i hvert fald vokset sådan her på 3 måneder. Det er virkelig blevet vintermørkt, og man glemmer helt, hvor dårligt lys der er i det her halvår. Altså, det er virkelig svært at skyde content. Det skal man bare være glad for, når det først er sommer. I dag vil jeg lave det, jeg plejer. Nogle æg med baked beans og en ostemad. Jeg plejer at bruge det her ost, det smager virkelig godt, og så er det sådan, der er ikke så meget fedt i og sådan noget. Og højt proteinindhold. Så er der mad. Det ser altså bedre ud, end det smager. Jeg er lige i gang med at se Amanda og Christians video. De har nemlig lavet sådan hele fødslen af vores datter, og det er totalt spændende. Jeg er blevet så babyskruk, efter at sådan, jeg følger med i Isabel og Niklas' datter, Viola, og Louise og Simons datter, altså Alma. Og så at Jess også er gravid og skal have et barn med Mika. Og Amanda og Christian har lige fået et barn. Jeg vil også have et barn. Måske ikke endnu. Det er ikke fordi, der går 10 år overhovedet. Altså, der går under 5 år. Det ved jeg. Klokken den er 20 minutter over 9 nu, og jeg vil lige sidde og få lagt lidt makeup. Bare lige så jeg føler mig lidt præsentabel. Jeg ved stadig ikke helt med den her. Jeg tror lige, jeg skal sådan have den på i dag, så kan jeg lige fornemme det. Man glæder sig altid så meget til... Kan I godt se det der? Ej, er det et hår? Hvordan? Hvordan er der kommet et hår ned i min concealer? Man glæder sig altid så meget til at komme til frisøren, føler jeg, fordi det er bare sådan. Men det er bare pænt. Jeg vender lige tilbage, når jeg lige har fået lagt lidt makeup. Så fik jeg lige lagt lidt naturligt makeup. Nu skal jeg lige børste mine tænder. By the way, jeg børste altså tænder med Zendium. Det er, hvad jeg bedst kan lide. Hvad kan I bedst lide? Zendium eller Colgate? Eller andre? Det skriver du lige ned i kommentaren. Jeg er Team Zendium. Jeg skal lige have noget på mine læber, fordi at det er jeg nødt til. Jeg bruger den her Rare Beauty Kind Words Matte Lip Liner Creative. Den er bare sådan en rigtig flot, naturlig læbefarve, den her. And we like that. Og den her lipgloss fra Laura Mercier. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har prøvet den her før. Den er i hvert fald i farven A Melon Sorbet. Flot. Det regner ikke, hvilket er så luksus, fordi at, så kan jeg cykle. Jeg elsker at cykle. Så er det egentlig bare sted. Jeg har min nye jakke på fra Zara. Så har jeg lige sådan en, der dækker, så makeup ikke bliver ramt. Så ja, jeg vil egentlig bare gå ned på min slæde og cykle mod Artea Lifeskade nummer 5. Fordi så skal der ske noget ved det her garn. Får man trods alt.
Okay, så jeg er lige kommet hjem, og jeg har altså lige skiftet tøj, fordi jeg fik lidt trip af det nu. Men jeg har fået klippet mit hår, det var bare spidser, og det var sådan det ultimative mindste, jeg kunne få af. Så det er mega rart, jeg er i gang med at vokse mit hår langt og sundt, og jeg synes allerede, at det er godt på vej. Men jeg skal faktisk også lige vise jer noget. Lige der, hvor min frisør ligger der nemlig også en bager. Og det er sådan en gammeldags bager, og med gammeldags, der mener jeg sådan en, du ved, sådan en, der ikke har alt det der øko-rue noget, eller en eller anden kæde. Så man kan så få alle de gode gamle bagerting. Og jeg har købt 2 hindbærsnitter. Jeg elsker hindbærsnitter. Det er en af mine yndlingskager, nok sammen med romkugler. Det er min yndlingskager, så jeg var sådan der. De er altså ved at uddø, de der bager, hvor man kan få sådan nogle her hindbærsnitter. Fordi det er de her hindbærsnitter, der vitterligt er the real deal. Det er dem, der er de ægte hindbærsnitter. Ikke alt det der andet lort. Den vil jeg sgu gerne støtte ved at købe rigtig hindbærsnit. Men klokken er lige præcis blevet 12 nu, og jeg tænker, jeg rigtig gerne vil have unboxet min pakke fra Desenio. Den her video er nemlig også lavet i samarbejde med Desenio, og det er også fordi, at de har nogle helt sindssyge Black Week deals inde hos dem lige nu. Så jeg synes egentlig bare lige, at vi skal hoppe ind og finde min pakke, så vi kan få den unboxet, og så jeg kan få noget nyt op på væggene. Så jeg har min pakke fra Desenio her. En gang så kaldte det Desenio, og det hedder faktisk Desenio. Det fandt jeg ud af, så. Desenio. Jo, men Desenio har der altså Black Week inde på deres side, og deres Black Week 2023, det er altså deres største Black Week udsalg nogensinde. Lige nu der kører de nemlig 55% på plakater, 10% på rammer og 10% på personlige plakater. Og de plejer aldrig at have tilbud på deres personlige plakater, så det er også helt ekstraordinært, at de har det i år. Og det, som jeg har muligheden for, er altså at give jer en ekstraordinær rabatkode, så I kan få tidlig adgang til deres Black Week udsalg. Det vil sige, at du slet ikke skal bekymre dig om, at nogle af dine yndlingsplakater er udsalg, fordi at du får jo tidlig access. Og det er altså med min rabatkode MASSENBW, som vil være gyldig her fra den 13. november til og med den 20. november. Men bare lige som note skal det lige nævnes, at rabatten godt kan svinge lidt. By the way, da jeg var inde og skulle bestille de her plakater, så var jeg sådan helt i chok over, hvor mange flotte, fede, sådan kunstneriske plakater de har. De har virkelig fået et bredt udvalg, og det er så pænt. Der er virkelig sådan til hver en smag derinde. Men jeg vil lige få åbnet den her krabat. Denne gang så har jeg bestilt en ny ramme, og det som jeg har glædet mig ekstra meget til, det er at se plakaterne, og dem får man altså i sådan et her rør. Jeg har dem lige her. Først så har jeg bestilt den her, den er seriøst så sej, jeg tænker, at den skal være inde på mit kontor. Og så har jeg bestilt den her, som også bare er virkelig flot, den giver lidt sådan en planteeffekt. Den tænker jeg også skal være inde på mit kontor. Så har jeg bestilt de sødeste plakater, som skal hænge ude i vores køkken. Den første er den her pæne plakat med gyosager, og så har jeg også en, der minder meget om, som er med ramme. Så har jeg en lille plakat her, som faktisk skal være en af dem, der hænger heromme. Når jeg siger til jer, at det var svært at vælge, så var det virkelig svært at vælge, for de havde så mange søde, flotte plakater. Og det her, det er den plakat, som skal være i min nye ramme, og som skal ud i køkkenet og hænge. Jeg tænker lige, at jeg vil vise jer, hvad jeg faktisk allerede har hængende, fordi at, som I måske ved, så har jeg lavet mit kontor om, og jeg er meget vildere med den måde, som det ser ud på nu. Jeg har ligesom rykket mit bord her, og så har jeg de her plakater heromme fra Desenio. Altså, de er også virkelig flotte. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide dem. Men det, der er fedt med Desenio, det er jo, hvis du bliver lidt træt af looket, eller lige godt kunne tænke dig noget nyt, så kan du jo altid bare bytte ud i dine plakater, fordi det er jo de samme mål, der findes. Så det er i hvert fald også bare en kæmpe anbefaling herfra. Jeg har byttet rundt på mine plakater sådan mange gange efterhånden. Og så kan man jo bare gemme sine plakater i det rør, man fik der, og så kan man skifte tilbage, hvis det er det, man har lyst til. Men ja, som sagt, så har jeg de her 2 plakater her, og dem kan jeg altså også virkelig godt lide. Inde i min stue, der har jeg også den her lille billedramme hængende, og det med den her dame, der har sådan en orange cardigan på, og det passer bare vildt godt med, at jeg har sådan lidt en orange sofa og sådan lidt orange detaljer. Den er jeg bare virkelig glad for. Og så herhenne i mit lille læsehjørne, der har jeg også 2 plakater hængende. Det er sådan de mindste af størrelsen, men jeg synes bare, de var så pæne. Og herinde, der har jeg de mørke trærammer, det havde jeg også inde på mit kontor. Så har vi spisestuen herinde, hvor jeg har min flotte billedvæg. Det er faktisk også sådan, at du selv inde hos Desenio kan sådan lave din egen billedvæg. Det er mega fedt. Det var selv det, jeg gjorde, da jeg skulle sammensætte nogle af de der billeder. Og her der har jeg også sådan skiftet lidt ud i, hvad der er i rammerne og sådan noget. Og som I måske kan se det, så har jeg forskellige rammer på den her billedvæg. Det kan jeg vildt godt lide. Det giver sådan andet udtryk, føler jeg. Så jeg har både de her egetræsrammer og så bare de sådan normale hvide rammer. Og jeg elsker virkelig den her billedvæg. Og ja, som sagt, de har et billedvægsværktøj inde på deres side, så man ligesom kan sidde og samle
samme sæt. Det, som jeg plejer at gøre, det er, at jeg bare går igennem deres side, liker en masse plakater af dem, jeg synes er flotte, og så til sidst så prøver jeg at sammensætte dem. Så har jeg også de her plakater herude, og der har jeg den sorte ramme, fordi så passer det lidt til sådan, at jeg har de her sorte stole og en sort lampe og sådan noget. Og det er også her, jeg tænker, at den nye plakat skal op og hænge, den hvor jeg har købt en ramme til. Der skal jeg bare lige have min kærestes hjælp til det og hænge det op. Så det er godt, at man er blevet kæreste med en tømmer. Jeg skal faktisk lige skrive til ham, at han skal tage det der bord noget med. Hej skat. Du skal lige hjælpe mig med at hænge en billedramme op i dag. Så vil du tage det der med til murstens bord? Ja, det kan jeg gøre. Okay, perfekt. Der skal lige... Den er så flot. Jeg har købt en ny plakat. Super. Hej. Men det første, jeg lige vil lave, det er at skifte de her billedrammer. Det er by the way også mega nemt. I kan lige se, hvordan jeg gør. Jeg tager dem lige ned af væggen først. Og så åbner jeg egentlig bare. Og så tænker jeg, at jeg putter den her plakat i. Og så skal de bare lukkes alle sammen igen. Ej, den er mega cool. Wow, ej, den er virkelig flot. Så nu vil jeg lige skifte den anden, og så kommer den også op. Det er flot. Overvej lige. Oh my god. Det er virkelig, virkelig, virkelig pænt. Den vibe her, den kan jeg virkelig godt lide. Jeg synes, det andet det var også virkelig flot, men det her det er altså også virkelig, virkelig flot. Hvilket var jeres yndlings? Et eller to? I må godt gå ned i kommentaren og skrive det. Nå, men jeg tænker også lige, at jeg vil ændre det der billede til det her, som jeg har bestilt, så det vil jeg også lige gøre. Så har de ændret det. Det ser også virkelig flot ud, det her. Det er meget pænt. Se lige en gang. Så skal vi lige ud i køkkenet. Og det er her, hvor jeg har de her to plakater, som jeg også godt kunne tænke mig at prøve at skifte. Så har vi de her to, og de spiller bare. Sådan. Jeg har lige samlet min nye plakat, som jeg lige har stillet herover. Den skal nemlig hænge på den her væg, så det hjælper min kæreste lige med, når han kommer hjem. Jeg synes i hvert fald, det ser meget mere sådan gennemført ud. Det alt sammen vil også lige stå nede i beskrivelseboksen, og der vil der også lige være et link. Men nu er klokken altså blevet 1:30, og jeg tænker, at jeg lige skal få mig noget mad. Jeg har lige sat noget leverpostej ind i ovnen. Der er ikke noget bedre end varm leverpostej. Jeg vil aldrig spise det koldt. Altså det er som om, jeg kan lide det koldt. Det skal være varmt. Så jeg putter det altså lige ind i min ovn. Og så skal jeg også lige have ristet noget rugbrød. Ristet rugbrød, varmt leverpostej. Man mangler bare baconen, så vil det være perfekt. Så er der eddermage med frokost. Ristet rugbrød med leverdreng. Det kan jeg sgu noget. Varm leverpostej. Ikke koldt. Så det vil jeg lige få spist, mens jeg ser mig et afsnit Gossip Girl. Jeg by the way kommer til sæson 3 nu. Ah, den er så god. Jeg døder. Ikke okay, jeg dør. Vil du smage, om den er lige så god, som jeg tror? Mums. Hvad er egentlig jeres yndlingskager fra bageren? Eller bare generelt kager? Jeg elsker en pastille romkugler. Sådan en god brownie. Den fra John the Juice er så god. Og så elsker jeg de der citron. Hvad er det? De der med marings. Sådan noget citron. Hvad hedder det? Citrontærte. Er det det? Det er i hvert fald min top 4. Men kan lige ned og skrive det i kommentar, for derfor jeg vil faktisk gerne vide det. Hey guys, so an update from here. Så en update er, at klokken nu er 16:55. Jeg skal i fitness i dag, men jeg nægter seriøst at gå i fitness imellem 16 og 18. Nok mere sådan 15-19 faktisk, fordi der er der altid helt proppet. Og det giver mening, fordi at det er folk, der kommer efter arbejde, og inden de tager hjem og spiser aftensmad. Når jeg tager i fitness, så plejer jeg at tage i fitness sådan om formiddagen. Plejer der nemlig ikke at være nogen mennesker, eller om aftenen. Det er typisk det, jeg godt kan lide. Så i dag, fordi det ikke sker i de formiddags, så gør jeg det her til aften. Noget, jeg faktisk gerne vil. Jeg skal bestille nogle produkter. Yes, jeg elsker at bestille ting. Skål! Det er der, du kom til hjem. Du er ikke engang nødt at komme ind, og så er det bare sådan, hvor kan det hænge? Du er klar på opgaven, du har fået af mig. Ja. Meget pænt. Tak, Skjold. Klokken er blevet 7:15, og jeg skal til at lave noget mad. Jeg tænker, jeg skal lave den her i dag til min kæreste og jeg. Bang Mi-inspireret svinekødsbowl. Så jeg vender lige tilbage, når jeg har fået lavet det mad. Hey, Lute. Det er The Kidnapper Ludwig, der kom på besøg. Det er rigtig awesome. Hvis I ikke har set min USA-vlog, så ved I nok ikke, hvad jeg snakker om. Ja, har haft en god dag.
Det er så godt. Hun bare arbejder. Gæt, hvad det er for noget kød. Tofu. Nej. Og det, jeg tror, det var tre spørgsmål. Det ligner kylling, ikke? Det er faktisk svinekød. Er det det? Ja, men det smager faktisk sygt godt. Det ser eddermame godt ud. Jeg ved ikke, om I kan se det, men herinde der er det lækreste marinerede sådan kød med noget shiraza mayo, grøntsager, koriander, mynte, ris. Jamen, så lækkert. Så er der mad. Kan lige prøve at smage. Og smage. Meget godt. Mom, jeg skal lige se et afsnit sporløs. Ja, ved du? Det er åbenbart sporløs på DR. Klokken er 21.05, og jeg sagde til mig selv, at jeg ville i fitness i dag. Så det har jeg tænkt mig at holde. Jeg har lige pakket min taske her. Og er det den her vand? Det var min kæreste, der fandt den i Finland. Den er sgu da mega sej. Sej vanddum. Skal lige huske at have AirPods med. I dag er det lægdag. Ikke fordi jeg orker det klokken 9 om aftenen. Så nu vil jeg egentlig bare lige hoppe afsted. Hoppe i fitness. Kan I høre det? Det siler ned. Altså som i siler ned. Jeg står lige under sådan et halvtag, hvor jeg har parkeret min cykel. Jeg står ned i stænger, og jeg kan huske, at jeg engang sagde til mig selv, at jeg aldrig skulle cykle i fitness, når det regnede så meget, fordi at det havde jeg gjort før, og jeg havde verdens dårligste træning, alt var vådt, også fordi min taske altså ikke regntæt på nogen måde, det er vitterligt en tote bag. Altså jeg kan bare huske, at jeg sagde til mig selv, at det er vitterligt ikke det værd, så jeg tror bare, at jeg laver dobbelt træning i morgen, altså laver en ben- og upper body træning i morgen. Der har jeg også hele dagen til at gøre det, så det passer mig sgu lidt bedre. Det var måske ikke så meget en Monday reset alligevel. I tried, men jeg tager det op i morgen. Klokken er blevet 10:02 nu, og jeg har egentlig gjort mig sengeklar. Jeg tror lige, jeg vil se et afsnit Gossip Girl og læse et afsnit i min Harry Potter-bog, inden jeg sover. Men jeg vil egentlig bare lige sige tak, fordi at du har set hele vejen hertil. Tak fordi du så med i dag. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv. Skjold, hvad skal I skrive, hvis de har set hele vejen hertil? Plakat. Okay. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv plakat, så vil jeg like din kommentar. Husk, at jeg har den her rabatkode til Desenio. Alt det vil også stå nede i beskrivelseboksen. Og så har jeg ikke mere at sige, end at jeg selvfølgelig håber, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej hej.